Hej alle sammen og velkommen til den her video. Husk at like og subscribe. Vi går ind i en værkskov. Jeg er bange. Au! Ej, hvad var det? Der var en nål. Wow! Jeg er ikke tryg med at være her. Jeg har aldrig været her. Ja, jeg går ikke den vej, der er fucking mange dyr. Jeg vil altså ikke blive stak mod. Okay, prøv at komme med. Kom, vi finder et andet sted. Nej, forresten. Vi er i min børnehave, min gamle børnehave. Jeg går ikke med i børnehave. Jeg går i skole, og ja, det her er min mikrofon. Ja. Hun har været. Hun har aldrig været gået her. Men jeg har været her før mange gange. Wow, nu kigger vi. En cykel. Der er sådan en ting i den her børnehave. Skriv det med i kommentaren. Hvis jeg får 10.000 likes, så laver vi en 24 challenge her på i børnehaven. 24 timer, hvis jeg får 10.000 likes. Kan I ikke bare lave et like med af? Jeg vil have 6 år der. Det bliver ikke så trygt. Jeg siger det bare. Nå, men vi får røre og gå den her vej. Husk, hvis jeg smider 10.000 likes, og så i den der på en betingelse, jeg så også får 1.000 subscribers. Så går vi live den dag, vi skal være i det sted. Men jeg skal, have 1.000 subscribers, og 5.000 likes. Men hvis jeg giver mig 5.000 likes, men jeg kun har 900 følgere, så overnatter jeg ikke, før jeg har fået mig på 1.000 før. Jeg råder jer til, at jeres venner bare skal huske at gå ind og subscribe. Ja, hvis I kan lide hans video, subscribe. Nej, gør det uanset hvad. Også om vi heller ikke kan lide det. Skal vi ligesom vi kan plukke nogen? Ja. Hej dig. Lydia, du hiver i den anden side. Nej. Hvilken en? Den her. Okay. Ej, der var sådan her. Hashtag ikke reklame for hjertet. Nej, stop nu. Ja, vi skal også tilbage med livet, vi var udfordret. Der bliver også filmet på vores skole. Her kender vi. Men nu går vi rundt i min børnehave. Min gamle børnehave. Jeg går i skole i snart, er det 6 år, jeg snart har gået i min skole. Men skal vi se, for hver gang du finder et land, der kunne være vand i. Okay, den har jeg været. Ja, fordi det her sted. Det her var totalt young families. Okay, det var i hvert fald ikke det her, for der er kun plads for. Når vi har sådan et puderum. Det var det. Det tror jeg også. Nej, men nu. Der var sådan et puderum, hvor når vi skulle have middagslur, var her vi små, så sov vi altid derinde, og vi snakkede bare hele tiden, til vi faldt i søvn. Det var så sjovt. Der er min fucking nye knaller! Hashtag ikke reklame for politiet. Ej, kom her. Nej, prøv at kigge her. Lille, kom her. Det er udrummet. Prøv at se, det var mit yndlingssted. Der
var så mange ting. Det var der også på min gamle skole. Vi kaldte det for kondirummet. Vi elskede at være i kondirummet. Det er det bedste. Og alt gynger og... Ja. Okay, nu går vi hen. Jeg tænker, vi tager en runde. Det er der, hvor vi cirka starter. Men vi skal hoppe over et hegn her senere i dag. Jeg går over. Nej, Lilja, kom her. Vi skal altså også... Vi må da gerne opføre os lidt ordentligt. Lad mig! Jeg siger bare, at jeg kan. Nå, okay, men nu kommer vi. Løber! Jeg kan godt åbne en låge. Okay, så gør det. Godnat. Altså, jeg kan bare den anden vej. Lilja, det må du ikke! Så løb mig. Er der noget, du gerne vil sige til din folk? Husk at like og subscribe. Jeg skal ikke komme ud. Nej, men så åbne! Ja. Hvad sagde du til turen? Var den god? Var den god? Ja. Jeg giver den 1-10. Ej. Ja, vi vandt ud. Jeg tror lige, at jeg giver den 8,5. Der har du givet den rigtigt. Nej, 8,7. Jeg er ikke noget som 7. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jamen, så ruller man jo op til 9, okay? Jeg går i den her børnehave. Men jeg kan godt høre nogen, der går rundt her et eller andet sted. Man kan ikke høre hvor. Hvad? Laver det escape room? Okay, ved I hvad? 100 likes, så laver vi et escape room. Ej, er jeg blevet slået her ved os? Nej. Ja. Min kat er rammer. Jeg får plads lige på den måde. Kan du åbne en låge? Er hun ikke lukket? Jeg har kun én hånd. Hun har kun én hånd. Jeg har kun en hånd. Ja, nu ser jeg. Jeg kan høre den her på trampolinen. Hej, Cornetta! Kan du gøre det 100 pæk? Grim bitch! Oscar, giv mig en bad boy. Giv mig en good boy, good boy. Ej, det var... Lilja, jeg skal først! Lilja, det er min video! Kom nu! Kommer du? Jeg vil have den lille hånd. Kom nu. Okay. Okay. Yes! Vi skal den her vej, nemlig. Jamen, nu kigger jeg. Det var bare sjovt, det der, jeg sagde. Men nu henter vi vores cykler. Jeg har ikke gjort sådan, fordi jeg er på Amager. Nej, jeg er faktisk i Ballerup. Hvis I gerne vil bruge min adresse, så skal I få mig op på 30 millioner følgere for i min adresse. Og hvad for et tag jeg bor på? Så er det dit navn. Ja, virkelig også til mig. Jeg bor i Ballerup.
byer er der i Ballerup? Ufattelig mange. Ballerup er en by. Ja. Det er den. Hvor mange byer er der i Ballerup? Ballerup. Stop ikke, hvor mange lejligheder er der i Ballerup? Flere millioner. Det er mere end 3.000, 10.000. Der er mere end 100. Præcis. Så vi må gerne prøve, men der er rigtig mange lejligheder. Jeg er ikke den eneste i verden, der hedder Bertram. Og Lille er heller ikke den eneste i verden, der hedder Lille Høvegård. Jo, jeg er den eneste i hele verden, der hedder Lille Høvegård. Ja, gård. Er det ikke ligesom gård? Hov. Det siger man ikke på min hat. Så bliver det vandløs. Hey, tag lige min vindhatte. Tag den. Hvad er det? Det er en vindhatte. Det er den her mikrofon. Det gider vi så ikke have på. Så nu kan vi altså noget, der hedder skruebane på vores skole. Ja, vi går på samme skole, men vi har aldrig gået i samme bane. Lad os. Vi har nok kendt hinanden nu i et år. Jeg har valgt hendes telefon. Vi skal lige huske at lukke hjelmen. Sikkerhed. Jeg vil hellere blive sikret, end at lave en god video. Jeg ved godt, jeg kan klippe det her. Men vi ved, hvor svært det er at klippe. Virkelig svært og virkelig kedeligt. Jeg ved godt, jeg ikke har så mange. Men hvis I fik mig op på 1.000 følgere, så går vi live og overnatter der i 24 timer. Eller hør her, hvis vi får 1.000 likes og 10.000 likes, så overnatter vi et eller andet sted i 24 timer, og Lilja er sammen med mig. Så skal vi bare lige planlægge et tidspunkt, hvor vi begge to kan have dem. Ja, det ved jeg godt. Så hvis I får mig op på mange tusind følgere, så laver vi 24 shopping. Så men vi gør det uden for 24 challenge. Vi vil aldrig gøre det indenfor, for det er ikke så sjovt. Det er der jo mange YouTubere, der har lavet. Så er det ikke sjovere, at vi laver hvis det er en udenfor eller et eller andet, men så nogle arbejder, vi er klar til endnu. Nej, det gider vi ikke, fordi vi vil hellere. Nej, vi vil bare gerne hellere lade det kunne være sjovt. Det vil bare være sjovere, at være 24 timer uden for et eller andet mærkeligt sted. Ikke, men det skal være sådan et sted, hvor der er et lejersted, eller hvor der er et hus. Jeg tænker bare, at man bestiller vold. Bare til Træhuset 18. Bestiller vi vold til. Tænker jeg da. Nu er vi her på parkourbanen, kalder vi det for der er parkour-tingeling. Parkour-Ulla. Lilja, kører du med? Så det er her, hvor vi hygger os. Men jeg synes bare, det er et kedeligt sted. Så jeg kan ikke lide det så godt. Jeg går på Hedegaardskolen. Hvis I gerne vil vide det dybtøst. Men jeg bor, Og nu fortæller jeg, hvad for en by jeg bor i. Men du retter mig ikke. Jeg bor i Skovlunden. Jeg går i skole. Men bor hjemme i Skovlunden. Ja, det var også klasse. Nej, hvis der er nogen på skole, der ser den her video. Nej, vi kan gerne fortælle mig, hvorfor I. Jeg har nogen, der er 35 år, der ser mine videoer. Det har jeg også. Jeg har også nogen, der er 45 til 50 år. Hvorfor er I så gamle? Ikke jeg, der er 25. Jeg er ligeglad lige. Men prøv at høre her. Vi opdaterer jer, når vi er henne ved Rema Netto.